kan ikke leve uden dig, Julie. Romeo, min kærlighed til dig er som et hav, og jeg drukner i det. Okay, Trebjerg. Jonas, kunne det være, vi kunne tage den her en gang til, men uden at mikrofonen kom ind i billedet? Yep, sorry. Er I klar? Arbejdstitel, scene 14b, take 4. Ja, vi er så en gruppe på 4, og vi er i gang med det, hvad er det, Per kalder det? Et romantisk drama, og Per råber ret meget af mig. Men det er skide hyggeligt. Og du giver ikke slip igen. Og jer to, jeg tror simpelthen ikke på det. Og hvis jeg ikke tror på det, er der ikke nogen, der tror på det. Så giver han det der. Simpelthen utroligt. I er nødt til at give jer med ind i de her roller her. Lad os stand igen til det lige sammen en gang. Kom. Godt. Og jeg filmer. Arbejdstitlen. Scene 14b. Take 7. Jeg kan ikke leve uden dig, Julia. Romeo, min kærlighed til dig er som et hav, og jeg drukner i det. Oh. Fuck! Fuck! Han tager den ikke. Altså, han glemte sin jakke. Jeg var ærligt til at sige, at jeg er overrasket over, at det ikke er sket før nu. Mikkel har siden vi startede været skide ligeglad med vores projekt. Vi kan ikke vente på, at han kommer tilbage. Det er yderst vigtigt, at du kan komme snarest muligt, og at du arbejder gratis. Adressen er... Og så skriver du bare adressen til Steffen. Og så skriver jeg det bare... Nej, Steff, jeg sagde det til dig. Du skal skrive adressen, du skal ikke skrive... Men det er også... Ja, fint, send. Super, så venter vi bare. Ja, undskyld. Ja, men det var sådan, Jonas han fik faktisk sådan en overraskende nok en ret god idé. Altså sådan, han foreslår, at vi skrev ud til sådan en Facebook-gruppe for sådan nogle skuespillermennesker. Så må vi jo bare se, om de dukker op. Der kom nogen. Der var faktisk nogen, der svarede. Jeg er bare glad for, at de lyttede til mig overhovedet. Velkommen til. Jeg hedder Pierre. Du hedder Pierre. Pierre, og jeg er filminstruktør. Jeg kunne lige få lov at snakke med dig igen bare et kort øjeblik. Vi kører om 10 minutter. Under feltets styrker har du bare skrevet skuespil. Ja. Men... Det er dit job, er det ikke? Altså, dit job? Jo, det er mit job. Men skuespil, det er jo sådan, det er ret overordnet, er det ikke? Altså, jeg tænker, er der ikke måske nogle mindre grene af fad, du måske kunne specificere? Jo, muligvis. Under svagheder har du skrevet eksem. Så du ham? Nej! Jeg så det sgu godt, men jeg tror også, at du bliver nødt til det. Men så, altså jeg kan ikke der. Der er så meget eksem. Det er sådan så ulækkert. Det skal nok gå, Steff. Jamen, jeg skal have noget tid. Altså, det... Perfekt, Oscar. Du er lige den skuespil, jeg ventede på. Ja, men det eneste, der var der. Super, Oscar. Hvis du bare venter der. Ja. Ja. Steff har et problem. Jamen, har vi ikke alle sammen det? Vi kører nu! Okay.
klar? Action. Jeg kan ikke leve uden jer. Dig. Min kærlighed til dig er et hav, og jeg drukner i det. Nej! Nej, nej! Ad! Jeg kan ikke! Ad! Nej! Jeg prøvede at fortælle om det om Stephanie. Per lytter kraftedeme aldrig til mig. Ved du hvad, nu er det nok. Nu skal Per fandme få lov til at lytte til mig. Per! Jeg er lige i gang med at skære min baguette. Per! Tag den sikker! Ved du hvad, jeg har fået nok af dig, din fucking falske franskmand. Dig og dit fucking store ego. Jeg kan slet ikke klare det mere. Du tror bare, du er fucking manden. Dig og dit lorteprojekt. Du er en lorteinstruktør. Jeg har fået nok af den her mikrofon, dit fucking projekt. Du tror, du er manden. Jeg gider det bare ikke mere! Jeg er skidetræt af min fucking mikrofon. Og Per, den fucking falske franske accent, mand. Det her er så fucking uorganiseret. Jeg kan slet ikke klare det mere. Han er så arrogant. Fæk med det, kæld mig. Og det her uorganiseret. Ham Jonas er godt nok gang. Per er så fucking arrogant, og min forældre er lige blevet skidt. Men sig mig en gang. Ingen pine, jeg skulle kysse. Hvad er på dig? Pierre, jeg elsker dig. Pierre, jeg fucking fik den. Jeg er så lykkelig. Jeg ved, at jeg bare forsvandt, men altså, I skal forstå, sko er det vigtigste nogensinde. Og Pierre, whatever, jeg er fucking ked af det, men jeg elsker de her sko. 2,3K for de her basser. Jeg er så... Klar? Sker det ikke? Mes amis. Nu filmer vi fandme den kysscene. Ja. Arbejdstitel, scene 14B, take 29. Arbejdstitel, scene 14B, take 29. Ah, for sindssygt. Det er kæmpe lort.